Hej Katrine. En hilsen fra morfar og Bente til din store dag. Kære Katrine, stort tillykke med din konfirmation. Det er en dejlig dag. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Og velkommen i de voksnes rækker. Det er stort. Stort tillykke endnu en gang, og jeg håber, du får alt det bedste. Hej Katrine. Stort tillykke med den store dag. Jeg håber, den bliver ligesom du har ønsket dig. Ha' det godt. Hej hej. Hej Katrine. Tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en dejlig dag med masser af gaver og en god oplevelse. Hej Katrine. Tillykke med dagen. Jeg håber, du får den bedste dag i verden. Hej. Tillykke! Så fint. Du hej Katrine. Kan du sige højt? Hej Katrine, skal du sige. Hej Katrine. Ja. Kære Katrine, vi vil gerne sende dig en hilsen her til din fest, og ønske dig alt godt fremover i dag og alle andre dage. Ønsker dig din morbror Christoffer med familie, Nastasia og Bent, og din mindste kusine Else. Det var det, tror jeg. Det var det. Kærlig hilsen fra Kærlig Tyskland. hilsen fra Tyskland. Hej Katrine, jeg vil gerne ønske dig tillykke på din store dag. Hvor var det dejligt at høre din stemme på din fødselsdag. Du lød bare så glad. Sådan nogle glade dage vil jeg ønske dig rigtig mange af. Kan du have det rigtig godt. Hej Katrine, tillykke. Håber du har en dejlig dag. Hej Katrine. Hej Katrine. Tillykke med dagen. Ja, hilsen fra mor og Christian. Ja. Vi håber, du får en dejlig fest og har en masse gode gaver. Og ja, så ses vi jo. Ja. Kan du have det godt? Vi ses, skat. Hej. Hej. Hej Katrine. Så kom dagen endelig. Jeg ved, hvor meget du har glædet dig. Jeg håber, den er alt, hvad du havde ønsket dig. Knus til dig. Kære Katrine, stort tillykke på din store dag. Livet består af en hel masse valg, og i dag har du taget et rigtig stort og flot et. Tillykke med det. Det skal du bare fortsætte med resten af livet. Vær dig selv og tro på dine egne holdninger. Endnu en gang tillykke. Hej Katrine. Tillykke med din konfirmation. Jeg håber, du får en fantastisk god dag. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være der til at fejre det med dig, men vi ses lige pludselig. Ha' det godt. Hej. Hej Katrine. Stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en god dag. Hej Katrine. Det er godt at høre, at du skal konfirmeres. Det var jo også, jeg skulle. Især hvis man spørger min far. Men hvad du nu hedder, tillykke med dagen. Jeg håber, du får en rigtig god dag med en masse gode gaver. Kære Katrine, jeg vil ønske dig en rigtig dejlig dag i dag. Jeg håber, du får en konfirmation, du kan tænke tilbage på med stor glæde. Ha' en skøn dag. Hej. Hallo Katrine. Velkommen i de voksnes rækker. Håber, du får en dejlig dag, og vi ses snart. Hej hej. Hej Katrine. Håber, du får en god konfirmation, og tillykke med dagen. Jeg håber, du får en hyggelig dag samtidig med masser af gode gaver. Hej. Hej Katrine. Stort tillykke med din konfirmation. Jeg håber, du kommer til at nyde dagen med en masse gode gaver. Det er lang tid siden sidst, vi har set hinanden, så derfor håber jeg på, at vi kan se hinanden igen snarest muligt. Ha' en god dag. Hej. Hej Katrine. Jeg håber, du får en god information og nogle gode gaver. Og så må du have det godt. Tillykke. Katrine, du får en dejlig dag. Hej hej.